Yep. Så er det min tur. Jeg kan lige tog en dag, jeg tog. Ja. Hjertet, men jeg kan ikke se det. Jeg har ikke set dit hoved en eneste gang. Nej, du er godt lidt bedre. Man ser slet ikke, du man så made på nogle gange. Ja, jeg trykker heller ikke af det hele tiden. Nej, det skal du. Prøv det, gør det en gang til. Ja. Så uploader jeg begge klip. Du skal op venstre, op venstre, op højre venstre. Ja. Prøv. Okay, jeg skal se, jeg skal uploade den nu.